Der er mange udfordringer, når man skal være selvstændig. Nu skal vi en tur på landet og møde en ung mand, der har taget udfordringen op. Vi tager ud vestpå. Helt derude, hvor butiksstød er hverdagskost, og offentlig transport er en sjælden begivenhed. Men ikke alt er gået helt i stå. Her bor Jan. Han er 25 år og uddannet landmand, og står netop nu over for at skulle overtage farens gård. Jeg forventer, at det bliver det sidste nye high-tech. Det vil sige, at alt det skal være automatik, og det med robotter, fodringsanlæg og strømaskiner, der kører selv og sådan noget. Bare lige kun 2 runder, jeg går her. Han er jo en selvstændig person, der vil bestemme selv, så det skal han jo have været med. Men Tidusund Gård er jo en del af et team. Jo. De forskellige idéer om, hvordan landbruget skal drives, har været skyld i en del konflikter. Ja. Det skal vi da nok have, men det er da ikke mere, end vi kunne klare det. Jamen det har vi haft meget af, men det tager vi sådan forholdsvis i stiv arm. Vi er så vidt forskellige i vores meninger, især inden for, altså det er jo på grund af generationen, ikke? Altså, jeg har det meget med, at jeg vil gerne effektivisere tingene og have et nyt fodringsanlæg og en ny traktor, der gør, at det er behageligt, og der sker noget i en fart. At man ikke skal gå rundt i ring for at få tingene gjort. Og der har han det måske sådan lidt mere den gamle indstilling. Altså de passer på deres penge, og dem vil de gerne have liggende et sted for, hvis nu der kommer nogle dårlige tider. Hvor vi mere tænker, jamen lad os nu bare bruge de penge på noget, som gør, at det bliver rart at arbejde med. Men selvom Jan ser frem til at skulle overtage gården, er der stadig opgaver, som han ikke er glad for. Så håber vi selvfølgelig på, at det bliver en kvikalv. Det er jo sådan, at en ko den skal jo have en kalv hver år for at kunne give mælk. Så hvis det bliver en tirkalv, så er det jo den aflivning, vi er tilbage ved, hvor vi så skal aflive dem. Og, ja. Hvad er det til skyden så? Ikke altid. Hvis der er nogle gange, så kan jeg godt finde over at gå, så kan jeg lade min far gøre det i stedet for. En jersekalv er alt for dyr at fede op. Derfor skyder Jan de nyfødte tyrekalve. Man skal sådan for alt i verden undgå øjenkontakt med dem, jo, fordi at der står sådan en lille jersekalv her, som ligner en lille Bambi der, og kigger op på dig lige inden du skyder den, og så skal skære blodåren over på den for at afbløde den, så den bliver aflivet på rigtig vis. Jamen det er overhovedet ikke sjovt på nogen måde. Jeg er allerede for lille, jeg kan se, at jeg har haft plads nok omkring mig i hvert fald. Ude i naturen og lege. Omgivet af dyr var vi jo altid, jo. Kaniner, høns og stakkevis af katte havde vi også, og hunde. Og ja, det var en stor del af mit liv, jo. Det var nok også derfor, at jeg er gået i den retning, jeg har gjort. Men det lå ikke i kortene, at Jan skulle overtage gården. Overhovedet ikke. De første 10, måske 15 år af mit liv, der har jeg aldrig været ude i stalden. Det har ikke rigtig interesseret mig. Men Knud er godt tilfreds med at overdrage gården til sin søn. Ja, egentlig. På mange måder, hvis det lykkes for dem, så er det da sjovere. Men det vil ikke sådan er det blevet jo. Hvis ikke de her vil det, nogen af dem, så er det ikke noget at gøre ved det. Det er da sjovere, hvis der er nogen, der vil føre lidt videre, det vi har gået og bygget op. Egentlig er det jo lidt en måde ved mod, vi skal forlade det, vi har lavet ved en træ og en busk, der har vi jo plantet. På samme måde har Jan ingen forventninger til sine fremtidige børn. De finder nok ud af, hvad de vil. De tager en uddannelse, og så tager vi, som det kommer. Jeg har ikke tænkt mig at gå og sige, at de skal med ud i stalden. Det samme med min muligvis kommende kone eller kæreste. Altså, det er ikke nogen, der skal gå ud og arbejde, fordi at der er noget, jeg kan lide, så er det ikke ensbetydende med, at de kan lide det. Så kommer de ud og hjælper til og synes, det er sjovt, så skal de endelig have lov til det, og så tager vi dem derfra.